I Nordeuropa bliver 2 lande bygget sammen, og 2 kulturer, der allerede står hinanden nær, bliver forbundet. Danmark og Sverige bygges sammen via den faste forbindelse over Øresund, som sammen med landanlæggene er et af de største byggeprojekter i Europa nogensinde. Sjælland og København, Skåne og Malmø danner tilsammen en stærk region i EU med omkring 3 millioner indbyggere. Kilometer motorvej og 16 kilometer ny jernbane er allerede bygget færdig på den danske side, frem mod Københavns Lufthavn og mod den voksende faste forbindelse til Sverige. Rejsende, der tager toget til den nye station i Københavns Lufthavn, kommer hurtigt frem til check-in via den underjordiske station. Fra den nyopførte halvø ved Københavns Lufthavn ledes trafikken ned i en knap 4 kilometer lang sænketunnel under sejlrenden i Dråden, og derefter op på den kunstige ø midt i Øresund. Den næsten 4 kilometer lange ø er nødvendig for at lede jernbanens dobbeltspor ind under den 4-sporede motorvej på broen. Den vestlige tilslutningsbro er 3 kilometer lang. Højbroen er en skråstagsbro, der spænder over sejlrenden Flinterenden. Broen er 1092 meter lang, og pylonerne er 204 meter høje. Den knap 4 kilometer lange østlige tilslutningsbro leder trafikken til den svenske kyst. Kilometer motorvej og 20 kilometer jernbane bygges og ombygges på den svenske side syd for Malmø for at lede trafikken ind i landet fra Øresundsforbindelsen. Kontinentalbanen gennem Malmø bliver bygget om, og der er foretaget støjdæmpning og lagt dobbelte spor. Næsten alle broer langs banen er bygget om. Der er omfattende arbejder i gang på Malmø Centralstation for at øge kapaciteten, inden den faste forbindelse åbner. Udviklingen i byggeriet har været markeret med en række højdepunkter. Ja, skal vi skrive? Ja, det er så. Ja.
Det store gravefartøj Chicago, verdens største gravemaskine, gravede i et år i Øresund, efterfulgt af skære- og sugeværket Castor. Sammen med andre gravefartøjer har de holdt den meget strenge grænse på højst 5% sedimentspild med en god marginal. Miljøkontrollen på projektet er meget nøjeregnende. Ved hvert gravearbejde måles spildet af entreprenøren, og målemetoderne kontrolleres af Øresundskonsortiet, som igen kontrolleres af de myndigheder, som har sat grænseværdierne. Projektet har som mål at blive et forbillede for lignende store projekter, når det gælder håndteringen af miljøet. Den faste forbindelse over Øresund må ikke påvirke miljøet i Østersøen. Salt- og iltindholdet i vandet skal forblive upåvirket af byggeriet, den såkaldte nulløsning. Færdiggørelsen af byggeriet nærmer sig med hastige skridt. Den 21. oktober 1998 blev det første tunnelelement placeret fra den kunstige ø i Øresund. Tunnelen bygges herefter fra øst mod vest. Tunnelelement nummer 13 var inden da kommet ud for et uheld, hvor elementet blev fyldt med vand. Men efter grundige undersøgelser blev elementet bjerget og placeret på sin rette plads i tunnelranden. Den 27. september 1998 blev der holdt stor fest i Kastrup. Arbejdet med de danske landanlæg til Øresundsforbindelsen var færdige. Den sidste del, jernbanen, blev indviet af kronprins Frederik sammen med den flotte underjordiske station i Københavns Lufthavn. Lufthavnen, banen og stationen her bliver et internationalt knudepunkt for rejsende mennesker. I sommeren 2000 skal forbindelsen være helt færdig, og trafikken kan da ledes ned i tunnelportalen og gennem tunnelen, som i sommeren 1998 nåede halvvejs under sejlranden i Dråden. Trafikken kommer op igen på den kunstige ø, hvor tunnelportalen på øens vestlige ende er næsten færdig. Samtidig er de første sektioner af vejbanerne på brofæstet på øens østlige ende støbt færdig. Kort efter, at de første højbrosektioner var løftet på plads i forsommeren 1998, var montagen af skråstagene, der skal bære højbroen i gang. Den østlige tilslutningsbro mod Sverige er nu næsten færdig. 3 kilometer ud mod højbroen og sejlranden i Flinteranden. Om mindre end 2 år er broen og tunnelen og de svenske landanlæg bygget færdig, og Sverige og Danmark har en fast forbindelse.